Hej, jeg vil lige fortælle jer noget, fordi jeg vil gerne være en blogger, og jeg vil gerne have lidt hjælp til at vide, hvad en blogger gør. Så I kan skrive til mig i kommentarfeltet, hvad en blogger gør, fordi jeg aner ikke en bjælle om det. Det er første gang, og jeg vil bare gerne fortælle. Jeg elsker at fortælle om mit liv. Jeg er ikke selvoptaget. Det er en ting, jeg hader, når det kun handler om mig. Det er helt ærligt, det gør jeg. Jeg kan slet ikke lide, når det er min fødselsdag. Jeg synes, det er mega fedt. Jeg kan bedre lide, når det er andres fødselsdag. Man ser dem være glade. Det er dejligt. Og det er også derfor, jeg skal til konfirmation. Mega fedt. Ja, hjem. Jeg må løbe, jeg skal netop afsted. Jamen, jeg fortæller jer det hele, når jeg kommer hjem. Så fortæller jeg om det hele. Fordi det er bare mega fedt. Hej hej.